Rejsen til mormor. Leila har kun set sin mormor på et lille fotografi. Hun bor nemlig langt, langt væk i et helt andet land. Men nu skal hun besøge hende for første gang. Og Leila begiver sig afsted sammen med sin far. Og rejsen, den foregår på den langsomme og besværlige måde med bus, tog, skib og luftballon. For far og datter vil nemlig se det hele. Og hvis du også vil se det hele, så kom, når Batita præsenterer rejsen til mormor.